fra mødestedet, ja, der skal vi nu til at bevæge os i højderne her til klippekastning. Eller klippeklatring er det selvfølgelig. Og herover der står Uffe, som har lovet at fortælle os lidt om klippeklatring. Ja. Hvad er det? Klippeklatring, det er en sport, som dyrkes for eksempel på en klatrevæg som denne. Der findes flere forskellige kategorier af klatring. Der findes sportsklatring, som det vi dyrker her. Klippeklatring, det gør vi sidst på kurset, hvor vi tager på kulden. Og så findes der så også træklatring, hvor man klatrer i træer. Det er meget yndet herhjemme også. Ja, vi står bredstående. Nu er vi helt op, der kan vi se, der sidder nogle sikringer helt op. Ja, det er meget godt tegn på, hvordan vi kører det her i ungdomsskolen med vores sikkerhed. Vi har altid tre sikringer, som man så før. Nu er det godt nok forsvundet deroppe fra igen. Når vi sikrer for eksempel, så har vi også altid to mand, der sikrer. Og når man klatrer på væggen, så sørger man altid for, at tre steder, man sikrer, når man klatrer. Jeg kan se, der bruges noget udstyr til det der. Skal vi prøve en gang at se på? Der har vi her. Ja. Vi har for eksempel en sele. Alt det udstyr, vi bruger, det har skolen investeret i. Så det skal man ikke ud og investere, når man starter ned og klatrer. Der er en sele, og så er der en hjelm. Det er faktisk hjelmen af hus. Skoene, det er ikke noget specielt, man skal have. Se hernede. Mine, det er godt nogle specielle klattersko, men det behøves man slet ikke. Så nogle her, de er ganske udmærket med en hård kant omkring. Så specielt udstyr skal man ikke investere i. Hvad får folk til at dyrke klippeklatring? Ja, det er spændingen, det er adrenalinen, det er, kommer man op. Man kan sagtens lide højdeskræk, når man klatrer. Jeg har siddet på kulden som topsikring, hvor der kom en fyr op, en ung knæk på 14 år. Ah, 15 var han nok. Da han kom op, så kravlede han ind over kanten og sagde, at det var enormt fedt, og det var, men han gjorde det aldrig igen, for han var højdeskræk, men det var simpelthen den bedste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Så klatring, det er mange ting. Hvad er teknikken, nu når vi ser en, der skal til at klatre op her? Hvad er teknikken ved at kravle op? Han er selvfølgelig sikret nedefra, sådan, så han ikke kan falde ned, når vi klatrer. Det er den teknik, vi bruger. Vi bruger ikke andre teknikker. Når han så klatrer, så skal man helst kun slippe med én ting ad gangen, altså én fod eller én arm. Ellers så klatrer man bare opad. Balancepunkter behøves ikke at være, som om man står på jorden. Balancepunkter kan bare sagtens være, som om man har det ene ben langt oppe, og det andet ben ud til siden. Eller man har en hånd under knæet, som vi lige så for et øjeblik siden. Men det er simpelthen, man lærer at balancere, og man bliver utrolig overrasket over, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Er der noget med, at man kan dobbelt så meget, som man selv kan, og 10 gange så meget som ens mor? Ja, sådan noget lignende. Og man kommer som regel op, fordi den, der står og hjælper, de skal nok fortælle en, hvad man skal gøre. Eller også bliver man selvfølgelig taget rebet og firer ned igen. Tak skal du have. Og fra det ene drama, ja, så skal vi til det andet drama. Ja, og det er drama i ordets bogstaveligste forstand rent faktisk, fordi jeg sidder her med dramaholdet, som har opført et stykke i år, der hedder Venner, som de netop lige er færdige med at vise ned i Ishøj Centersal. Jeg sidder her med fire af de nøglefigurer, der var med i stykket, og ved siden af mig, der sidder de to hovedpersoner rent faktisk, og du hedder Henrik. Ja. Og du hedder? Ida. Henrik og Ida, I spiller de to hovedroller, og du hedder i stykket Kenneth, og du hedder? Louise. Det her, det handler om, at du kender, at du starter ved som en nørd, eller noget i den stil. Er det ikke rigtigt? Jo. Så er det noget med, at hvad sker der egentlig så? Ja, så forandrer jeg mig. Jeg køber Louise, som hun hedder, stykket for 1.000 kroner, og så bliver jeg så smart. Men Louise, hvad er du egentlig i stykket, når du møder Kenneth? Jeg er sådan en rigtig populær pige, sådan en, der bare er med på moden og hører musikken og sådan noget. Folk ser op til mig. Men hende der Louise, hun går så med på det der køb åbenbart. Hvorfor gør hun det, tror du? Det er fordi, at hun har virkelig brug for de der 1.000 kroner, så ja, sådan. Men er sådan helt ærligt, Henrik, når Kenneth han går hen og køber en kvinde for 1.000 kroner, er det ikke sådan lidt langt ude, eller hvad? Åh, det er det jo. Men det havde Kenneth bare lyst til. Han ville godt ind i klikken og sådan noget, ikke? Så er det nemlig noget om, at du ville godt ind i klikken. Ja. Men inden da, der er Kenneth sammen med nogle andre venner. Han har ligesom en anden form for venner. Nemlig det, man kalder nørderne i stykket. Yep. Og der har vi også to med. Og jeg skal sige velkommen til Thomas og Allan. Og I to nørder i stykket. Har I navn i stykket for øvrigt? Ja, Brian og Lars. Og Brian og Lars,
I er de klassiske nørder, må man nok sige, et eller andet sted, ikke? Der skal ikke sådan ikke ligesom rigtig meget til for at snyde os, vel? Nej. I var venner med Kennedy stykke, og så pludselig så afbryder han bare alle bånd og sådan noget. Hvorfor det? Altså, hvorfor tror jeg han gør det? Altså, er det... Hvorfor gør han det? Det var fordi han var kommet i den anden klikke der, så var der ikke tid til os. Jamen, er det ikke fint nok at være klog? Jamen, jeg har ikke så mange venner i forvejen, så... Det er lidt usagt. Det er ikke så tjekket at være klog og... Ja, nørd. Hvad så? Hvordan vil I beskrive jeres egen klikke i det stykke der? I har jo også tæt sammenhold, ikke? Jo, det har vi. Altså, det er jo ikke noget vildt med fester og sådan noget. Det er mere kort. Fredag aften der, sidder og spiller poker. Ja, de er sådan lidt specielle, de personligheder. Og det har vi faktisk med på et bånd, som jeg synes, vi skal se nu. Vi har været nede i Ishøj Centersal en aften, hvor de opførte stykket. Og vi skal her se det, vi kalder pokerscenen. Hvad så, din gamle svinger? Har du klar til at tage nogle stadler? Selvfølgelig, min dreng. Kom ind for at sætte jer. Jeg er det helt klar. Kort, cigaretter, og sidst men ikke mindst, aqua minerale. Yes, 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 yes! Læg lige bænken til fars lykkestol. Du har da altid siddet der. Røg lige hesten, John Wayne. Det nytter lige ikke noget. Du mener aldrig, når du sidder her. Bare fordi man måtte hente en 3-4-årig træk, kan du opvære det venner i aften. Så hygge, kammerat. Okay, vi spiller 5 stolt poker. 1 krone for at være med, 1 krone for at være bytter og loft på 10. Nogle spørgsmål? Ja, hvornår kommer modellerne? Tørne skiver, den finder vi senere. I nu står på poker, så er der prøve at finde nogle skov bagefter. Jeg skal have 2. 2 hvad? 2 nye korn fra toppen. Meget vel, min herre. Og hvad siger I andre bøjsehoveder? Ja, med den her stærke hånd, så stik mig bare 5. Jeg holder. Jeg tager selv 3 og får jer med 2 kroner. Jeg er med. Ja, små slag, John Wayne. Nu skal du se, hvordan en rigtig mand spiller poker. Jeg forhøjer med 5 kroner. Tager du piller for dig? Så skal jeg op på 7. Jeg ser hvad? Hvor? I orden, 5 kroner. Ja, jeg går ud. Der kan du bare se, Brian. Der var ikke meget lykke over den stol. Nå, men jeg har, hold fast, drenge, en flush i hjertet. Kæft. Du, hvad skulle du have røven på et lykkehjul? Til at slå om i en par 3 skolder. Nogen der vil have noget mere aqua? Ja, så. Ej, forresten var Louise at droppe ham til Leisen. Hvad er nu, han hedder? Martin? Ha, så nu du skal stå til at kende. Hun er helt falde. Kenneth, er du vild med Louise? Jeg vil gå og tro, det er umuligt. Hun vil gå kun vild med fyr, der ser godt ud. Og har røven fuld af penge. Og lad os være helt ærlig. Du ejer ingen del. Nå, men Brian, stik mig bare 2 lige på. I er virkelig nogle gode venner, men bare vent. Jeg skal nok få en chance en dag. Og så siger vi, hvem der lærer sidst. Ja, så tror jeg på den. Stik mig 3. Jeg tager også 3. Jeg tager selv 4. En kende, lad mig fantasere for meget. Jeg har lagt blændende til Louise. Hvad mener du? Jeg er inviteret ud for at få fedtet gummerne. Har du? Hvad sagde hun? Og hun heller ikke kunne master fat, mand. Derefter stod hun op i en hånlig latter. Jeg tror, du forelsker i mig. Ja, det må du absolut være. Nå, men jeg satte 3 kroner. Kun 3 kroner, din kylling. Det er jo på tide. Far her, han siger fra her, fordi Lars her, han byder meget mere. Jeg smider 3 i bunken og forhøjer så med 2, for de her kår fandme med gode. Det må jeg nok sige, Lars. Det var en satsing, der ville noget. Så må vi jo hellere danse på æggeskaller og gå med livret fra seler. Jeg må vel hellere være med. Jeg ser. Ser hvad? Ja, lad mig nu se. Jeg vil se nu. Ja, så John Wayne. Har du lov til at se, at man kan blåse ud af den her? Du er ikke blåst, når jeg har sagt se. Okay. Jeg kan se, hvad jeg sagde. De var gode. Flot spillet, Lars. Jeg kunne have noget mere aqua. Karsten, Lars skal blande sig. Hvad fanden skal jeg blande mig i? I kortene, dit kvarn. Hvad? Tror I, han vil savne et par dadler?
Det var så nørderne, Thomas og Allan, som vi havde med i studiet her, som I så blandt andet på scenen sammen med skuespilleren Kenneth, som han jo hedder Henrik i virkeligheden. Nu er jeg rykket lidt herover ved siden af noget, vi kalder rekvisitter. Det er sådan nogle sjove jakker og alt muligt andet godt. Det er noget af det, som blev brugt i stykket Venner. Og ved siden af mig, der har jeg dig, Annette. Ja. Og du skal da i hvert fald have velkommen. Jo. Du skal ikke være nervøs, vi bider ikke. Du er ansvarlig for rekvisitterne, eller du var ansvarlig for rekvisitterne i stykket Venner. Hvor det var, der blev brugt rimelig meget, kunne jeg sådan selv finde ud af. Hvor fik I det alt det fra, altså? Altså, de fleste ting fik vi fra dem, der selv skulle bruge det, som havde det derhjemme, ikke? Altså, fra, det var sådan lidt donationer fra forældre og sådan noget, eller hvad? Ja, altså. Men, altså, stjernekiggeren, som skulle bruges til stykket, det var der lidt flere problemer med. Men der fik vi så ind i lånen af en af forældrene også. Så. Men hvad med alt tøjet? Folk skulle jo klædes på og sådan noget. Var det også noget, du sørgede for? Nej, det var kostymerne. Det var noget, der blev syet af nogen, og noget, jeg ikke rigtig ved noget. Men, altså, alle rekvisitterne blev skaffet blandt dig og sådan noget. Skulle du så bestemme, hvad der skulle bruges til de forskellige ting? Nej, det var. Altså, der var lavet en liste, hvor jeg så bare skulle skaffe tingene, ikke? Men det sjove, eller den sjove vinkel ved det her, det er jo, at du er faktisk elev, og det er nok en af de første gange, har jeg fået at vide, at man sådan giver ansvar for rekvisitter over til elever. Har det været sådan lidt svært, eller hvorledes? Jo, det var lidt svært med nogle af tingene, men ellers så gik det meget godt, jo. Ja, det så det ud til, da vi så stykket i hvert fald. Det har du vist klaret rigtig godt. Tak skal du have, Nette. Nu synes jeg, at vi skal prøve at have en snak med nogle af de folk, som ligesom har stået lidt bag stykket. Så hvis jeg lige kan hive jer frem i lyset her. Og hvis djævlen vil rykke lidt til side, det vil være dejligt. Det er rigtig dejligt, faktisk. Nu forsvinder jeg lige 2 sekunder. Og så er jeg her igen. Jeg har æren af at stå ved siden af ingen andre end Niels, Birgitte og Flemming. Og I har sådan stået for lidt forskelligt, og alligevel så er der nogle af jer, der har været ret meget sammen med forskellige ting. Dig, Niels, og dig, Flemming. Det er noget med, I har skrevet stykket i år. Ja. Hvad har motiveret jer til det? Jo, det har været en, hvad skal man sige, en lille drøm, man har haft, ikke? Altså, man har haft lyst til at lave noget selv. Og nu er det første gang, jeg er med for at skrive det, hvorimod Flemming, han skrev også det, der var på sidste år. Så har man vel en lille forfatter gemt i sig alle. Det er dejligt. Selvfølgelig er det det. Det er da klart, men inspirationen til stykket, Venner, hvad vil du egentlig sige, det handler om basalt? Ja, det handler jo om, at der er kendet nørden, som vil købe kærlighed. Og det kan jo være både godt og dårligt, jo. Og mest dårligt. Men altså, selve det, der ligger til grund for stykket, det er jo sådan skrevet frit over en amerikansk film. Okay, det er altså der inspirationen er kommet fra? Amerikanske film? Både og. Det er også noget, som vi har gået og syslet med. Privat, kan man sige. Eller ej, ikke privat, men altså noget, som vi har gået og tænkt på. Så kan jeg måske spørge dig, Flemming, altså den der inspiration til sådan et stykke som Venner med nørd til gå fra den ene lejr til den anden lejr og sådan noget. Er det noget, vi finder ud af det virkelige liv, tror du? Ikke overdrevet på den måde, som det er i stykket, men jeg mener, at noget, der kan få folk til at lytte efter, kan få folk til at lære noget af det, det er, hvis du overdriver. Det er den eneste måde. Skal folk ud i pap, så forstår de det. Det skal simpelthen fremhæves. Det skal det, ja. Men udover at du er forfatter på stykket, så var du også instruktør i år. Ja. Hvordan gik det? Det gik jo godt, åbenbart. Men jeg var skide nervøs. Var det første gang? Nej, jeg var også instruktør sidste år. Okay, men det gik måske lidt godt alligevel så, eller hvad? Det synes jeg. Det er godt nok. Det var så godt at høre. Niels, du var koordinator. Hvad vil det egentlig sige? Ja, det havde jeg også sådan et meget stort spørgsmål om, da jeg startede. Men altså, det vil egentlig sige, at du skal prøve at holde styr på alle trådene. Du skal have styr på, at de nu er i gang med kulisserne, og kostymerne er der, rekvisitterne er der, og skuespillerne er der. Som nok har været. Ah, det har sgu ikke været så slemt, det var godt nok. Men det handler om at holde styr på det hele, ikke? Hvad der er lidt svært, hvis du ikke har prøvet det før, og det havde jeg ikke. Så det var svært. Så du har rent faktisk startet op på 2 nye ting med det stykke her? Nej, kun én. Ikke? Altså, jeg har været med i de sidste 9 år.
Men at være bag scenen, det er så første gang i år, jeg har været bag scenen, ikke? Okay, to ting, jeg har også skrevet stykke, kan man så sige. Det er jo klart, ikke? Men altså, ja. Men hvad tilfælde, Flemming, du skrev sidste år også. Du har sådan været med et stykke tid, men I er jo begge to gamle elever sådan set. Hvorfor kan man ikke sætte nye elever til sådan noget her? Det kræver utrolig indblik i, hvad teater er, at springe ud i det her. Og så siger han hjerne derovre, at det kræver ikke en skid hjerne. Hjernedødhed, det hjælper. Det er okay. Birgitte, du er jo tilknyttet drama her på ungdomsskolen. Kan du forklare sådan bare lidt ganske kort, hvad det egentlig går ud på? Jo, altså en af grundene til, at vi gør det, er jo selvfølgelig, det er altid spændende at lave sådan en forestilling, som kan blive til noget ordentligt, sådan som så man synes, at man godt kan være bekendt og vise den for alle 7. til 10. klasser her i Ishøj. Det er det ene, det er så at lave et godt, flot stykke. Det andet, det er, at det er meget spændende at arbejde med sådan et projekt, fordi på sådan et projekt, der har de unge mulighed for at træffe nye mennesker og få et utroligt godt sammenhold, samtidig med, at de lærer en hel del ting faktisk. De lærer en del om, hvad det er at koncentrere sig, og hvordan man tager et ansvar på sig, og hvordan man møder til tiden og sådan noget. Og så har vi de sidste 2 år, vi har jo en lang teatertradition her, den startede faktisk i 87. Og så har vi de sidste 2 år prøvet at inddrage nogle af de gamle dramaelever, som I jo nok har set. Og det synes vi faktisk er gået fantastisk godt. Og så er vi gået lidt videre i år med, at vi gerne ville have nogle af de unge på selve holdet til ligesom at blive opdraget til måske senere at tage over, når nogle af de her folk ikke rigtig gider mere. Hvor stor er tilmeldingen for sådan et dramaarrangement? Ja, den bliver større og større. Der var over 40. Hvor mange var det? 43 i år? 46. Ja, det tror jeg. Så det, jo, det er meget spændende. Og det har så været lidt sjovt. Det var selvfølgelig som gammel dramapige her i Isa Ungdomsskole at stå sådan lidt bagved. Men i år har jeg så været med på scenografien, den har jeg så lavet. Ja, scenografien har du lavet, siger du selv. Hvad har der været af udfordringer inden for det? Ja, jeg synes, at det kunne være sjovt at lave et eller andet system, som man kunne bruge sådan til næste år også måske. Så vi har lavet en lille drejescene, sådan en primitiv drejescene, hvor man kan dreje sådan et helt tårn med nogle vinger ud. Og den regner vi da med at kunne bruge et par gange til. Det vil sige, at der er faktisk alt muligt grund for nye ungdomsskoleelever at melde sig til drammeholdet også næste år, for der er masser af udfordringer, eller hvad? Ja, det er der. Men i hvert fald fra drama skal vi over og til noget lidt mere alvorligt måske. Vi skal over besøge en erhvervsklasse, som også forefindes her på ungdomsskolen. Og lederen af erhvervsklassen, Mads Nykjær Jørgensen, har budt os velkommen. Ja, goddag og velkommen til 11. erhvervsklasse. Vi er indenfor. Kom indenfor og se. Det er 11. erhvervsklasse, som er i Ishøj Ungdomsskole. Og vi er 12 elever. Vi er 9 elever nu, og der er nogen, der er ude at arbejde. Og her, der kan man forberede sig til handelsskole, teknisk skole og andre uddannelser. Og så er der nogle elever, som ikke har fået taget 9. klasse eksamen, eller 10. klasses eksamen, og den kan de også tage her. Så I kan nok se, at vi arbejder meget hver dag, for vi skal nå 9. klasse, og nogen skal nå 10. klasse, for at være klar til sommer. Vi har lige haft en uddannelsesdag, og i går har vi lige haft en eksamensprøve i diktat, og nu sidder alle eleverne og retter den prøve fra i går. Det er meget vigtigt, at alle får nogle ordentlige karakterer, når de skal på handelsskole eller teknisk skole eller andre uddannelser. Hvad er det for nogle fag, du bedst kan lide her? Her? Så kan jeg bedst lide gymnastik, jeg tror. Altså, det er det bedste, ikke? Altså, det ved jeg ikke. Dans, det er stille og roligt alle sammen, fordi det er ikke noget, der er vildt hårdt, altså. Det er stille og roligt. Hvad med de ekskursioner, I tager på? Hvad synes du om det? Det er godt nok, helt sikkert. Altså, nu er jeg ikke gået her så lang tid, så jeg har kun lige været med ud til det der erhvervsløje. Så det er godt nok, altså. Det er fint. Hver uge har vi dansk i mange timer, hvor vi har diktat, og vi har stile, dansk stil og analyse, mundtlig analyse, fordi de fleste elever skal op til eksamen. Og så har de matematik, og udover det har de engelsk og EDB, altså dansk og matematik og engelsk og EDB. Og det er de vigtigste 4 fag for at gå videre i uddannelsen.
Det er vigtigt også at have engelsk for at kunne klare sig fra handelsskole eller teknisk skole. Udover det, så er de meget aktive herinde og spiller meget fodbold og meget bordtennis. Så har vi været på nogle ekskursioner og se andre steder i København og i Ishøj. Det hedder en erhvervsklasse, fordi den er rettet på at finde et rigtigt erhverv, et rigtigt arbejde, en rigtig uddannelse for de unge. Men nu vil jeg hjælpe dem lidt, fordi hvis jeg lige har rettet den prøve, vi lige har lavet. Hvor vi lige nu er ved at se resultatet af, hvad der er kommet ud af vores lille hjemmelavede isprojekt. Og et eller andet sted, så ser det jo faktisk meget lækkert ud. Jeg ved ikke, om seerne derude kan få det hele med. Det kan de jo nok godt. Jeg vil i hvert fald have den ære lige at prøve at smage en gang. Fordi nu skal der være lidt af en dommer på, hvordan det lykkes for de her unge mennesker at lave is. Det er noget svært noget at få op her, men vi prøver en gang til. Ja. Jo, det er faktisk helt godt. Det er faktisk sluppet ret godt fra, jo. Mosser, det gik ikke helt dårligt, kan jeg sådan konstatere. Jeg ved ikke, hvad, har du selv prøvet at smage det endnu? Nej, lige nu. Tør du? Ja. Det er i hvert fald godt at høre. Men hvor lang tid har det stået på køen nu, det is her? Siden klokken 5 timer. 5 timer har det stået på køen. Hvad er alt det her pynt, I har ovenpå, før at sådan få den til at se lidt mere festlig ud? Hvad består det af? Jeg kan se, der er sådan lidt M&M's og sådan noget andet godt med. Og så er der pyntebær, pomerans og mandler. Og så er der sukkat. Okay, men det her er en stor forenlighed. Det får det jo sådan til at smage faktisk helt rimelig godt. Prøv lige en gang at smage det selv, for jeg vil godt lige have din vurdering. Nu er det jo dig, der har koordineret det lidt. Så skal jeg sådan se, nemlig spørge dig om, om du synes, at det er noget, som du godt kan finde på at lave i fremtiden, eller du sådan foretrækker at købe din is nede på døgnkiosken, eller hvad det nu bliver. Smager udmærket. Kunne du godt finde på at lave sådan noget selv senere? Nej, jeg vil hellere købe det selv. Hvad med jer andre? Er det rigtigt, at I er så negative over for sådan noget hjemmelavet is? Ja. Er det rigtigt? Hvad med jer? Er der slet ikke nogen af jer, der kunne finde på at lave sådan noget her derhjemme? Måske. Okay. Det vil ikke bruge tid til. Det tager for lang tid. Det må man altså sige, det er, der er oprigtigt snakke herude fra køkkenet, men et eller andet sted synes jeg, at det smager ganske udmærket. Nu ved jeg, at vi har besøgt dagklassen her på ungdomsskolen, og vi har bedt Birgitte Esmark om at fortælle, hvad dagklassen egentlig er. Ja, dagklassen er et tilbud for 7. til 10. klasses elever, der ikke kan finde sig til rette i folkeskolen. Det er egentlig det, vi er her for, sådan kort sagt. Og de elever, der ikke kan finde sig til rette i folkeskolen, det er meget tit elever, der har problemer med de boglige fag. Så det vi gør her, det er, at vi har en meget stor del af praktiske fag. Vi har faktisk delt op i, undervisningen op i egentlig tre dele, som vi foretager samtidig. Og det er en social indlæring, det er en praktisk indlæring, og det er en teoretisk indlæring. Og det forsøger vi så at få til at hænge sammen, sådan så vi egentlig gør alle ting på én gang. Og det gør vi via nogle værksteder. Blandt andet har vi et køkken, som er mægtig godt til det. Fordi i køkkenet kan man både drage noget ind med dansk og noget med matematik. Og samtidig så lærer man nogle helt praktiske ting, som man kan bruge i dagliglivet udenfor. Og det mener vi er ret vigtigt. At man lærer nogle ting, som man umiddelbart kan bruge udenfor. Hvad er det for nogle elever, der kommer hernede hos jer? Ja, det er mange forskellige elever. I virkeligheden så har vi alle mulige elever. De har bare det til fælles, at de har et eller andet problem med folkeskolen. Eller et eller andet problem i det hele taget. Vi har både unge, der har meget svært ved at gøre sig gældende i folkeskolen. Det kunne være stille elever. Elever, der har været udsat for drillerier. Men vi har også elever, som folkeskolerne ikke vil have, som de har smidt ud. Kan der være nogen, der har smidt ud af flere folkeskoler. Dem tager vi os også af. Det kan lyde lidt sjovt, og det kan lade sig gøre på et sted, men det kan det egentlig godt. Men hvad laver I så hernede i dagklassen? Altså har I nogle projekter kørende for eksempel? Ja, altså vi har jo egentlig et løbende projekt, som hedder Vores Køkken.
hvor der bliver lavet mad hver evig eneste dag. De spiser mad hernede hver dag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, dog ikke fredag. Og de unge mennesker laver det selv, sammen med lærerne selvfølgelig. Så det er sådan et løbende projekt, vi har hele tiden. Men vores dagligdag er egentlig delt sådan op, at vi har almindelig undervisning i almindelige fag, altså dansk, matematik og engelsk. Og det mener vi, det skal man have, fordi de unge de er også interesseret i at få nogle af de samme ting, som man får ude i folkeskolen. Det har vi selvfølgelig. Og så har vi vores værksteder, hvor vi prøver at drage nogle af de teoretiske ting med ind. Og deraf er køkkenet et, som vi har løbende. Derudover har vi tekstilværksteder, vi har musikværksted, vi har multimedieværksted og træværksted. Og så kan vi også sådan lave værksteder ud fra, hvad de unge gerne vil. Hvis der nu sidder nogen derude, som er interesseret i at høre mere om dagklassen, eller komme herned for eksempel, hvordan optager I elever? Ja, vi optager elever ved en såkaldt visitation, altså en optagelsessamtale, kan man sige. Og ved den samtale, der er vores inspektør, Janne Gårdhøje, til stede, og jeg er til stede, og en lærer fra hver af de to basisgrupper, vi har hernede. Og så forældrene og det unge menneske. Og så er det sådan set det unge menneske, vi taler med og hører, hvad problemerne er og hvorfor de vil være her. Og man bliver henvist enten gennem skolen, eller gennem psykolog, eller gennem socialforvaltning kan man også blive henvist. Men man kan altså også henvende sig selv, hvis man har problemer med sit barn og synes, at man vil prøve et eller andet. Så kan man godt henvende sig direkte. Men vi vil så altid henvende os til skolerne for at høre, hvad er problemet, og er I med på, at det her er en god idé. Men under omstændigheder, folk de er velkomne hernede, hvis de har spørgsmål eller noget andet? Ja, det er de helt bestemt. Man kan bare ringe herned og spørge, om de må komme ned og snakke med os, så det er de altid hjerteligt velkommen til. Vi sidder her i tekstilværkstedet på ungdomsskolen, og det er dagklassen, vi har med at gøre. Jeg har tre elever med mig, og jeg vil egentlig godt spørge lidt om, hvordan det egentlig er at gå i dagklassen som sådan. Hvad synes du, John? Jeg synes, det er fint. Det er anderledes end en almindelig folkeskole. Du kommer ud for flere muligheder og sådan noget her. Så det er lidt bedre end folkeskole. Hvad med dig, Christina? Synes du, der er nogle specielle gode ting ved at gå på dagklassen i stedet for en almindelig folkeskole? Ja, man kommer ud og rejser gratis og sådan noget. Den betaler skolen selv. Helt er det ikke sådan. Jeg synes, den er god. Bettina, hvordan er sammenholdet mellem jer elever her på skolen? Altså, det kommer an på, at man nogle gange kan man jo godt blive lidt uvenner, så er den jo ikke særlig god. Så, ellers så går det godt, driller hinanden. Så. I er jo mange forskellige mennesker hernede. Altså, hvordan går det? Ja, nogle gange så er der også nogen, der kommer på slås, men det er skaler. Det er okay. Så må jeg spørge dig, Johnny, hvorfor går du egentlig her og ikke i en almindelig skole? Altså? Jeg er blevet træt af min lærer på skolen. Hun var altid efter mig, så jeg prøvede herovre. Jeg fik sådan en seddel gennem bagsparken, hvor det skulle altid have muligheder. Vi kom på skiferie hver år, gratis og sådan noget. Så det vil jeg gerne prøve. Så kommer jeg over. Det går nok. Hvor lang tid har du været her i grunden? Halvanden års tid. Og det er noget, du synes er stadig rigtig godt, eller hvad? Ja, det synes jeg. Hvad med dig, Bettina? Hvorfor kom du her? Fordi jeg var altid op og skændt med mine lærer. Så kaldte jeg dem alt muligt, så det blev lidt uvenner. Er det blevet bedre, efter du kom herover i dagklassen? Ja, det er det. Meget bedre. Hvad synes du om lærerne herovre? Ja, det er jo godt været irriterende en gang imellem, men altså, det kan jeg alle sammen. Det er okay. Christina, hvad laver I egentlig, udover tekstilværkstedet? Hvad laver I egentlig, når I er i dagklassen? Man laver også lektier. Prøv at fortælle noget mere om det. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal fortælle om det. Altså hvad har I af fag her? Det er sådan en ganske almindelig skole. Det samme fag har vi. Er det noget, man godt kan tykke sig igennem, eller er det lidt besværligt en gang imellem? Nej, det er nemt. Noget, man bare kan sådan lave med det samme. Men altså, udover værkstederne, er der så i grunden så meget forskel på en folkeskole her? Nej, der er ikke særlig meget forskel. Udover I har almindelig undervisning, ligesom de har, andre folk har i folkeskolerne og sådan noget, så har I tekstilværkstedet, som vi sidder i nu, men hvad laver I ellers? Der er også ligesom sløjt, ikke? Altså, hvor man arbejder med værksteder og sådan noget. Og så er der, hvor man kan lave modellerværk og sådan noget. Og så er der køkkenet. Men synes I, det er sjovt at gå her? Ja. Ja. Ja.